Ungdomsoprøret fandt sted i 1960'erne og i starten af 70'erne. Det startede over i USA, hvor de unge gjorde oprør mod normerne og kom så videre til Europa. De var utilfredse med de normer, forældrene havde lavet, så de unge begyndte at protestere. Det resulterede i mange demonstrationer, fordi de unge ønskede mere medbestemmelse og flere rettigheder. De unge ønskede ligestilling, så alle kunne komme på universitetet og få en god uddannelse. Studenterne, der gik på Københavns Universitet, ville også have mere medbestemmelse. De begyndte at demonstrere, delte sig op i forskellige grupper, og nogle nægtede en at gå til undervisning. Universitetets rektor Mogens Fog støttede eleverne i deres demonstrationer. Studenterne begyndte at blive mere og mere utålmodige, og derfor begyndte de at besætte Københavns Universitet for at vise, at de mente det, de sagde. I november 1968 holdte universitetet deres årlige studenterfest. Da rektor Mogens Fog skulle op på talerstolen, lavede studenterne en kæmpe barrikade og nægtede at flytte sig, før de også fik taletid. Rektoren gik med til, at studenterne fik 3 minutter til at sige lige præcis, hvad de ville. Den 21. marts 1968 arrangerede nogle af eleverne fra Københavns Universitet en koncert med Burning Red for at demonstrere. Al undervisning blev overdøvet, og de øvrige studenter blev lukket ned på koncertpladsen i studiegården, ved at de kunne købe øl. Studenterne forlangte 50% medbestemmelse, før de ville samarbejde og begynde at gå i skole igen. De unge ønskede en reform for, hvordan de skulle behandles på universitetet. Thylejren blev opført i 1970, og det var først bare ment som en sommerlejr for unge mennesker, hvor de kunne have det sjovt i en uge. I 1974 begyndte folk at overvintre. Nu bor der omkring 70 mennesker. Alle er velkomne i Thylejren, om man er gammel eller ung. Det koster dog 10 kroner per dag at besøge Thylejren. Der er visse regler, som skal overholdes selvfølgelig. På lejren må der ikke være nogen hårde stoffer, ingen vold, tyveri eller nogen form for hærværk. I 1970 bestod året på, at studenterne kæmpede om styrelsesloven. De ønskede stadig ikke at have 50% medbestemmelse. Der var mange demonstrationer gennem hele året, men den største var på 6.000 mennesker, der gik fra Nørre Fælled og videre forbi Kejsergade og endte så på Fogedplads. 1.000 mennesker stormede administrationsbygningen ud mod Nørre Fælled. Mogens Fog, skolens rektor, var til møde, da studenterne besatte universitetet igen, og han beordrede derfor medarbejderne til at tage hjem. Han ønskede heller ikke, at politiet mødte op. Hele demonstrationen varede 20 timer. Fristaden Christiania startede som et socialt eksperiment, og det er stadig den dag i dag. Fristaden blev opført i 1971. Det var en flok unge mennesker, som ville skabe deres eget lille samfund uden for alt andet. De ville være fri fra myndighederne og alt det, der førte med. Lige nu bor der ca. 1.000 indbyggere på Christiania. Stedet er især kendt for deres Pusher Street, hvor hash bliver forhandlet åbenlyst. På Christiania er hash nemlig ikke forbudt, og opfattes derfor ikke som et forbudt rusmiddel. How many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? Skolen i dag er meget anderledes end for 45 år siden. Det er ulovligt at slå eleverne. Lærerne bliver ikke omtalt som herre og fru. De bliver omtalt med deres fornavn. Alle har mulighed for at tage en uddannelse, og folk får endda penge for at studere den. Before